indkald. Hvordan får vi et rigtig stærkt indkald? Det skal vi helst have nået, inden hunden bliver 16 uger. For når hunden bliver 16 uger, så begynder den at komme i sin halve kønsmodning og vil begynde at kigge på nogle andre ting og dufte til mange andre ting. Og egentlig miste måske en lille smule interessen for os. Og der skal vi jo egentlig bibeholde den her og komme op på vægtskålen af valpen. Tilvælger os og fravælger det andet.